Den der, Julius. Er du parat? Har du noget at sige til det sidste ord? Au! Okay. Han vil køre ned i denne høje. Ting med 10 gasser. Er du parat? Nej! Okay. Stå der. Okay! Hvordan går det? Mit hoved har jo... Jeg tror ikke, der kommer flere nødgæster ud. Jeg må lige hovedet. Okay, vi tager lige pause. Hej! Nu skal jeg se. Det er hjemme nu. Rotan i alle de kasser. Det er 10 kasser. Hvad har du til at sige? Jeg tror, jeg dør. Og hvis jeg dør, så er det godt at sige. Jeg godt kan lide at suge min mors hår. Okay. Sæt i gang, Susie. Kasser. Okay, nu er det hjemme igen. Jo, mand. Nu skal vi til selv. Nice ting. Okay. Kun ned den her. Okay. Kun ned de her 10 kasser. Ja. Jeg har fået den her kasse. Ja, hvor gør den det? Den her. Ja. Den her på. Og det sidste ord, det er, at vi når store plader. Og det har ikke respekteret. Okay, kom så i gang med dig. Nu er jeg. Nej. Kom nu.